Stjernens Kvinderforening netværk har det store glæde at vise mødre og døtre i film lavet af 11 mødre og døtre, hvor vi fik undervisning i at lave en film som instruere. Jeg håber, I nyder. Flor er også en af døtre, som har været i Cuba og filmet sin mor. Og jeg har filmet min datter, som bor i Danmark. Og der er mange mødre og døtre. Den er rigtig god. Det er underholdt. I bliver her, vi kommer ind i my house. Ja, i mit hjem. Også i mit hjem. Ja, også i mit hjem. Det er også del gode. Ja. Ja. Så jeg siger, hvor inden det starter, kunne I godt organisere, at folk de respekterer, at de ikke snakker, og børnene ikke farer rundt derude. For ellers kan vi jo ikke høre. Ja, jeg ved det godt. Det er svært at styre det hele. Men okay, så god fornøjelse. Ja. Du har ikke trængt sig vel? Jeg har 2 sekunder. Det er lige herude. Tror du, han er klar? Kan han klare det? Okay, så lad det være. Så kan det være. Det skal være. Det er så... Men det er meget sjovt. Så kan man se, hvordan du gør. Det er vel også okay. Indianerne har... Kan du ikke få lækre ting til... Amigo, muy amigo, de Cuba. Cubano. Un saludo a Cuba desde Dinamarca. ¡Viva Cuba! Lembranzas de Dinamarca, raro. Solo me falta el sombrero. Sí. Así me parece a un cubano.
Kulludan geliyormuş. Televizyon kanalı falan mı? Det hedder börek. Og vi har det med aubergine, og så har vi det med fetaost, og så har vi det med spinat og porre. Skal lige være med. Ja, ja fru. Når der kommer mad, skal du også have... Vi holder fest nu. Vi holder vennerfeste her. Vennerparty. Vi skåler for vores venner, dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi for. Skål! Nå, Lisbeth. Hvorfor er dine fingre? Den er god, Lisbeth. Hvad er det, du ikke tør? Ej, hvor var det dejligt. Nå, den her. Ja, Nej, det smager også lidt. Det er ikke helt dårligt. Jeg skal også have noget. Har den der kur. det har Isabel. Det er min veninde. San Miguel al amanecer. Que vive y reviva mi San Miguel, sin claro, sin medio yo voy por él. San Miguel, San Miguel, San Miguel al anochecer. Que vive y reviva mi San Miguel, sin claro, sin medio yo voy por él. Thank you.